Hvad så YouTube? Det her er min Take It Let's Play episode 2. Som I kan se har jeg sådan lidt start ting. Det er fordi min første episode den er fucket lidt. Så det er derfor jeg lige har sådan nogle start ting. Jules. Eller hvad vi nu kalder dem. Skål. Jo, sådan der. To økser, det der 3-6. Ja, altså, på grund af at jeg laver det her, det vil selvfølgelig, på grund hvis jeg får fans og sådan noget, så vil, og jeg vil lave flere videoer og alt muligt, så er det på grund af jer, fordi jeg vil lave underholdning, som I kan kigge på, altså. Ja. Den der, Så er sgu bare noget mig, mand. hov, det er forkert. Lag, mand. Ja. Den er så. Ja, nu skal vi sørge, sgu. Skal vi ikke? Jo, det skal vi. Vi skal sgu lige finde noget mad først. Men hvis det lagger for meget, så sig det endelig. Fordi så skal jeg som hurtigst muligt have gjort noget ved det. Så hvad hedder det? Ja, altså så det bliver ikke for kedeligt for jer at kigge på sådan noget. Ja, også på et tidspunkt tror jeg op til at se om nogle 10 timer. Så op til at lidt Take It igen med en af mine venner, der hedder Otto, inde på en server, hvor vi også har startet lidt, hvor man det Fraps også fucker lidt op. Men hvis der er sorte kanter, så er det så er det altså fordi jeg ikke kan optage i fuld altså på F11 mode. Det er lidt ærgerligt, men altså I overlever det. Altså I fede seere, I seje seere. Ja. Ja. Men jeg skal også nok lige når jeg har jo ikke nogen intro endnu, så når jeg lige får en intro, så skal jeg nok lige lægge den ind som bare intro. Ja. Så hvad hedder det? Så jeg lige kan se den, og hvordan I synes om den, altså sådan. Jeg vil gerne have, at det bliver godt for jer, altså. Altså selvfølgelig også for mig selv, men også for jer, altså. Det er I mine seere. Altså, I kigger jo med her, så det skal være sjovt og underholdende for jer, jo. Nej, vi skal finde noget mad nu. Jo, vi skal godt finde noget mad. Men hvis I gerne vil have, at jeg skal prøve flere spil, som Garry's Mod og alt muligt andet, så skriv det ned i kommentaren, og ja. Nej, jeg begynder allerede med sit liv. Nej.
svært med et hus hen. Det er... Nej, det er sandt. Men vi skal sgu se at skaffe lidt mad, ja. Ja, ellers så ender vi dør af mobs. Skov? Nej, det har jeg ikke. Nej. Økse! Nå, det ved jeg sgu ikke lige hvad. Men som sagt, altså... Alle dem der kigger med, jeg er glad for at jeg fik tjekker min kanal ud, altså. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. At ikke bare lade den være og sådan noget. Så jeg får en chance, så jeg kan vise, hvordan jeg tager tingene og laver dem og sådan noget. Hvordan fanden er det nu, man får det store map frem? Hvad fanden er det nu? Hvordan fanden er det nu, man får det store map frem? Okay, nu slår jeg ikke helt. Ja. Irriterende, jeg ikke kan finde mit hus lige nu. Ja. Dumme hus kan jeg jo ikke finde. Der, yes, jeg fandt det. Det er på grund af jeg fandt det. På grund af min subs. Ja. Altså, I bare for sig alle dem der kigger med. Det ville være fedt hvis I gjorde det. Vi ville godt gøre mig en rigtig bjørnetjeneste. Ej, men som sagt, det ville være rigtig fedt hvis I tjekker min kanal ud. Så skal jeg da nok sørge for at lage video ud til jer og sådan noget. Og prøve at få intro på. Jeg skal bare have hjælp af en af mine venner. Han ved godt, hvad man gør. Bare det er mig, hvis jeg ikke lige ved, hvordan det gør. Man gør. Jeg skal sgu lige sætte waypoint. Nogle gange, det må jeg altså undskylde, folkens. Jeg har nogle gange lidt svært med at udtale ordene, det er lidt irriterende. Ja. Tree tab. Sådan der. Oh. Sådan der. Sådan der. Og så sætter vi et waypoint. Oh. Den der. Oh yes. Yes, Benjamin. Ja, fordi jeg er det der yes, Benjamin, det... Jeg har, lige set, i dag har jeg lige set det Benny One og Gates og sådan noget. Det er jo, jeg er kæmpe fanboys af dem jo. Så ja. Det er jo bare mit idol, altså. Ej. Men som sagt, jeg er så kæmpe fan af dem. Tror jeg også dem, der ser med mig, altså, de tror jeg også er stor fan af dem. Ja. Men som sagt, hvis det lagger for meget, må I endelig sige det. Eller skriv det ned i kommentaren. Jeg vil helst ikke have det lækker for mine subs. Eller det der. Men som sagt igen, undskyld. jeg glemmer det hele tiden. Hvad hedder jeg, de der sorte kanter, det er fordi jeg ikke kan optage F11 mode.
Det er fordi, så lukker mit Fraps ned automatisk. Jeg ved ikke lige helt hvorfor. Altså, hvis der er nogen der ved det, må I endelig, lige give mig Skype, altså, eller, ej, det skal I selvfølgelig ikke. Kun hvis I vil have det selv. Må I endelig lige kontakte mig, så I lige kan hjælpe mig med det, hvis I gerne vil. Hvis I gerne vil hjælpe mig. Altså, det er jo op til jer selv. Det vil bare være rigtig fedt for mig, og rigtig sødt af jer, hvis I lige hjælper mig med det der. I vil gøre mig en bjørnetjeneste. Mig og mine bjørnetjenester. Men som sagt, jeg så kan også være ny til det, men YouTube. Så, jamen, jeg har så glædet mig til at optage sammen med jer. Og så lægge nogle videoer ud, altså som jeg håber, I kan lide. Og sådan noget. Sådan der. Ej, for sådan. Hvor er der et... Ja, så siger jeg det lige. Lige når jeg siger det, så kommer der et. Tror jeg, hvis jeg skal begynde at sige det. Ofte. Ej, har jeg ikke noget Stag and Ryzen? Yes. Oh. Åh nej, jeg skal nå ind hjem, det bliver nat. For helvede. Det må jeg undskylde, det der lige kom ned i højre hjørne, det har jeg ikke set. Det er noget med et eller andet, jeg har også nogle fejl, som jeg lige skal have lavet og sådan noget. Så min computer bliver bedre og sådan noget. Når jeg får råd til det, skal jeg nok godt købe til en ny computer. Så altså, så det ikke lægger for meget for jer, hvis det lægger. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det lægger lige nu. Det lægger i hvert fald ikke for mig. Så jeg håber sgu heller ikke, det lægger for jer. Ja, vi skal desværre stoppe nu med den første video. Ja. Jeg håber, I kunne lide det, jeg lavede. Og ja. Så må I sgu have det godt. Vi ses jo også. Vi ses senere. Bye bye. Vi ses. Ej, vi ses. Vi ses, folkens.